Så vi har lidt ekstra, når vi skal møde mod Makedonien. Hvad skal I forbedre til næste gang? Vi vil gerne. Vi har været meget tilfredse med mange ting, men vi ser stadig nogle muligheder for at udvikle os yderligere, så det er det, vi arbejder på. Er det noget særligt, I arbejder på? Ja, det er for eksempel at forfine vores 7-6-spil, som vi er meget tilfredse med, men hvor vi også kan se, at der er nogle muligheder for faktisk at gøre det endnu bedre. Og så er også i vores forsvarsspil, selvom det var pragtfulde præstationer til EM, så har vi en tro på, at vi faktisk kan gøre det bedre nu. Vi kan vanta ett lag som spelar, som säger NEC 6, eller det har vi vant att säga NEC, ett lag som är röda tunga styrkläggar och det spelar inte så gåan, alltså flottan handboll kan man säga, det är NEC för Lengal och Tjelen handboll tryck vi och så ända där vi har ganska skjuter längt utifrån och det här var öla gåskott så det måste vi bara klara på och inte missa tålet. Jeg har gjort det godt til EM, og mange færinger har jeg som favoritter. Ser I jer også selv som favoritter? Mod Makedonien? Ja. Nej, det vil være helt urimeligt at kalde Færøerne favoritter. Vi skal møde Makedonien i 2 kampe, hvor den anden kamp er i Makedonien, og det er et sted, som er utroligt svært, hvor store nationer, for eksempel Danmark, har tabt med, tror jeg, 4-5 mål i kvalifikationskampe, så det er kun fordi, at der er måske nogen fra Færøerne, der ikke helt ved, hvor svært det er at spille mod Makedonien. Men vi gør alt, hvad vi kan. Hvad skal der til for at vinde? Ja, der er mange ting, der skal gå godt. Som sagt, så det er jo alle spillets faser, som vi skal have op på et meget højt niveau. Det er mod dygtige spillere, der er vant til også at spille i Champions League, og så vi får masser at se til. Nordmakedonien skal